I de næste par minutter vil vi fokusere på samspil, omsorg, gensidighed, venlig tone og viden som de grundlæggende objekter i denne video. Gennem denne video vil der blive fokuseret på den dårlige og den gode oplevelse. Det første begreb vi vil fremføre for jer er omsorg. Dette er det dårlige eksempel. Sygeplejersken imødekommer ikke moderens behov for omsorg. Dette kommer til udtryk ved, at moren sidder og græder ved barnets side. Sygeplejersken opfatter ikke, at hun sidder og græder. Se, hvor moren græder. Barnet har nemlig fået konstateret den kroniske sygdom, diabetes mellitus type 1. Sygeplejersken medinddrager ikke de pårørende. Moren sidder stadigvæk og græder. Sygeplejersken har målt barnets blodtryk og er færdig og er klar til at kunne gå ud. Moren græder stadigvæk og er frustreret. Nu vender vi situationen om, hvor sygeplejersken medinddrager moderen. Moderen er ikke holdt op med at sidde og græde ved barnets side. Når et barn er indlagt på sygehuset, er det derfor vigtigt at tænke ud over barnet og give familien omsorg. Moderen er holdt op med at græde, og det skaber en god oplevelse både for barn og familie. Se, hvor glade de alle sammen blev. Moderen er holdt op med at græde. Gensidighed. Her ses endnu et dårligt eksempel. Denne gang er det faderen, der er frustreret. Moderen har hovedpine, fordi hun har grædt så meget. Faderen forstår ikke lægesprog og forsøger at få en forklaring på, hvad det er, der sker, men sygeplejersken og lægen imødekommer ikke hans behov. Sygeplejersken bliver træt af hans opførsel og afviser ham. Tilbage står nu de frustrerede forældre og en sygeplejerske og en læge, der har fået sig en hyggelig snak. Forældrene fik ikke noget ud af det. Se, hvordan de så ud, da lægen og sygeplejersken var gået. Endnu en god oplevelse. Det er vigtigt at behandle patient og forældre ligeværdigt. Derudover må sundhedspersonalet have i tankerne, at det er forældrene, der er ekspert i barnet. Og derfor er det vigtigt, at lægen og sygeplejersken husker at medinddrage forældrenes observationer. Den flotte læge snakker med forældrene, moren smiler, og hun har ikke ondt i hovedet mere. Sygeplejersken skal lige være helt sikker på, hvad det er, de har talt om, så de alle sammen kan forstå det. Der gives hånd, og læg mærke til, hvor glade alle sammen bliver. Moren har ikke hovedpine mere. Se, hvor glad hun er, og det kan faren kun takke lægen og sygeplejersken for, når de kommer hjem i aften. Den venlige tone. Sygeplejersken og patienten hygger sig. Det ses tydeligt, hvordan moderens hovedpine har påvirket faderens humør. Den dårlige tone påvirker sygeplejersken til at stikke i patienten, hvor hun derefter går i raseri. Nu skal vi se et klip om den gode oplevelse. Sygeplejersken og patienten hygger sig stadigvæk. Faderen kommer ind og er stadig frustreret over moderens hovedpine. Det er vigtigt, at sygeplejersken bevarer den gode tone, hvilket resulterer i et godt samarbejde og god pleje til patienten. Hun forklarer faderen, hvad der skal ske og hvordan det foregår. Se, hvordan den gode tone smitter. Patienten tager faderens hånd, mens sygeplejersken udfører sit arbejde. Viden. Dette er et dårligt eksempel på, hvordan sygeplejersken udleverer viden på uhensigtsmæssig måde, hvilket resulterer i frustrerede forældre og en moder med hovedpine. De kan ikke forstå de brochurer, de har fået udleveret, og de aner ikke til, hvad de skal gøre. Det er lige til at give moderen hovedpine, og faderen bliver utilfreds.
Den gode oplevelse igen. Her ses sygeplejersken, der kommer ind til forældrene på stuen. Hun har viden med i form af brochurer og kataloger. Hun forsøger at forklare brochurerne på et niveau, hvor forældrene også kan fatte det. Moderen peger ned i kataloget, og sygeplejersken forklarer så godt som hun nu kan, hvad det er, der står. Viden er med til at udvikle og danner baggrund for ny læring og mestring. Brug alt det viden fra denne video til at udføre i praksis, og der vil være færre kvinder med hovedpine og flere danske glade mænd.